Skål på det. Skål på det. At nu fik du mig op af sofaen. Det var rimelig irriterende faktisk. Laver du mad? Laver du mad? Er der ikke øl? Okay. Nu har vi så dagens problem. Er der ikke øl? Nej. Nej! Ja, du tager et classic til mig, din fede svin. Når man så lige pludselig ved, at der står en. Haha! Slap pilsen ned under. Det vidste du ikke. Er den varm, den der? Den er iskold, den her. Vil du så gøre rent hele næste uge? Hvis jeg nu gør rent i morgen, Ja. går ned med tomme flasker, så er vi nok også Det kan du ikke alene, jo. Nej. Der er alt for mange. Ja. Jeg har sagt til min mor, at jeg laver alle mulige ting. Ja, jeg tænkte nok, du løg helt vildt. Så får du rigtig meget credibility derhjemme. Ja. Og med dister. Og med dister. Det kan jeg godt lide. Godt lide, du får med dister. Det er jo løgn, for det er jo ikke hver dag, vi sætter her. Ej, jeg sidder også nogle gange derovre. Ja, jeg sætter der. Det er rigtigt. Det kommer helt på, hvem der er først hjemme. Mm. Du vil jo gerne se den der skide film. Ja. Og så faldt du i søvn igen. Det er så fantastisk. Men for helvede, det er jo ikke med vilje. Det er jo ikke fordi, jeg synes, den er kedelig. Jeg synes jo, den er vildt spændende, og jeg ligger så i sådan... Og jeg er jo fuldstændig... Og jeg tænker bare, ej, du kan bare ikke falde i søvn. Noget overhovedet. Og så jeg George Bush, der sad der og var fuldstændig... Jeg tror, hvad nåede du 20 minutter af den eller sådan noget? Ja, jeg har nok set 20 minutter og en halv time af den, men det var for helvede. Du nåede slet ikke at høre, at jeg var på toilettet og sådan noget, eller hvad? Jeg skidte med åben dør og sådan noget, for at høre, om du kunne høre det, men det kunne du ikke. Nej, jeg lå jo bare her. Nu går du i bad, og så går du ud og laver mad bagefter. Må jeg ikke skide først? Hvad? Må jeg ikke skide først? Jo. Husk at vaske hænder! Det er faktisk vigtigt, og det jeg mener det. Jamen det ved jeg godt, men kender du ikke det der med, når du så er skidt, så meget, at du er nødt til at gå i bad bagefter? Jo! Det er det, jeg skal. Husk at vaske hænder, før du går i bad alligevel. Nej. Hør, jeg går i bad. Og efter! Også bagefter.